Problemet er, at hver gang jeg kigger på dig, så er jeg bare lyst til at knæppe dig. Altså, det har jeg. Men det er også fordi, jeg ved det godt. Jeg vil rigtig gerne sove sammen med Sissel i nat. Det kunne da være super dejligt. Mig og Sissel, vi har det godt sammen. Jeg vil ikke klage, hvis der er Sissel, hun valgte mig til suiten. Men kan du godt forstå, at jeg er sådan lidt i vildrede-agtig? Selvfølgelig kan det. Hvis du synes, der er en fyr, der er sød og dejlig, så kan jeg godt forstå det. Ja, ja, fordi jeg vil gerne, jeg vil gerne have dig, men jeg er bare sådan der. Kan også bare fedt at prøve noget nyt og sådan. Du støder mig. Jeg kender Sissel hjemme på Danmark, og jeg ved, at Sissel, hun er ligesom mig. Der skal noget nyt kød på bordet til tider. Så hvis hun vælger Kasper, men så undrer det mig ikke. Det ved jeg også godt, jeg har kostet med Kasper. Ja, det ved jeg godt. Det ved jeg godt. Jeg ved godt, at news travels fast in here. Altså, sådan her, alle ved. Jeg vil bare gerne have, at du har det godt, så styrer du selv resten. Altså, du kan godt få mig til at have det godt i hvert fald. Ja, det er jeg slet ikke i tvivl om. Det tænker jeg helt sikkert. Mm. Ved jeg ikke med Kasper. Han har ikke bollet med mig. Kasper har kysset med Sissel. Jeg har kysset med Sissel, og nu er det game over. Vi må se, om der vinder. Men jeg kan også godt se, at hun er varm på ham dog. Selvfølgelig kan du det. Du kan se det. Det er det, jeg sidder og siger, det er ikke. Det var muligvis den farligste af vores fælles ekser, der kunne komme ind. Det var hende, fordi jeg vidste godt, der ikke var noget lukket. Mig og Sissel vidste, jeg godt var færdig. Og vi var bare knippet, men jeg vidste godt, at den var sådan, nej. Jeg ved bare, at Frederik, han kan bare ikke have den personlighed, du har. Det er derfor, han faktisk er lidt ligeglad med dig. Og det var bare det eneste, der Frederik var. Og jeg tror faktisk ikke, han ville skrotte dig på grund af det. Jeg skal være helt ærlig, det er sygt nok. Han har jo lagt skrot, det er det, jeg ikke kan have. Men han er pisse ligeglad med, at jeg keder det, så det er ordentligt meget. Ja, det er han. Det ved jeg godt, han er. Det er han sgu egentlig lidt ligeglad. Så tror jeg bare, sådan han er. Jeg kommer aldrig nogensinde til at sige, at der er noget lukket mellem mig og Tessi, for der har aldrig været noget åbent. Mig og Tessi, vi hygger bare, når vi sover. Og udover det, så passer jeg mig selv, og jeg gør, hvad jeg selv har lyst til. Du har ikke lyst til at gå med mig op i Sweden og kysse mig, hvor har du det? Vi kan godt gå derop, hvis du gerne vil. Ja. Jeg kunne ikke finde på at sige nej til Sissel. Sissel, hun er super dejlig. Okay, så lad os bare lige gå op og kysse lidt. Uden nogen ser det. Er det fint? Ej, tager de pis på mig eller hvad? Ja, okay. De kan nok godt regne det ud, tror jeg. Det tror jeg ikke. Hvis vi går herfra for at gå herop. Folk er dumme, Frederik. Sådan en. Ja, det er Frederik. Hvis de ikke går ud der nu, så er den en. Farvel til Kasper.